Vil du udskifte teleskoprøret på din støvsuger? Med disse trin får du det ordnet på ingen tid. Hvad skal du bruge? Et nyt teleskoprør. Trin 1. Fjern det gamle teleskoprør. Teleskoprøret er fastgjort til håndtaget med en lås. Tryk på låsen og fjern håndtaget. Tryk derefter også på støvsugerhovedets låsemekanisme og slip den. Trin 2. Sæt det nye teleskoprør i. Skub støvsugerhovedet på enden af teleskoprøret, indtil det klikker på plads. Skub derefter teleskoprøret tilbage i håndtaget, indtil du hører et klik. Du har udskiftet teleskoprøret, og støvsugeren er klar til brug igen.